Hej med jer. Så er jeg her igen med en lille video, denne gang om et køleanlægs funktion. Så et køleanlæg, det har jo det primære formål at køle luft, væske eller et emne, eller ja, kort sagt køling. Og den primære komponent i køleanlæget er så der, hvor kølingen sker, og det vil sige, det er det, vi kalder fordamperen. Og det er sådan en model, vi ser på tegningen her. Så selve den beholder, vi har her, den kalder vi fordamperen. Det her, det sker. Det er det her, der bliver optaget varme. Så i beholderen her, som den er vist, så er der væske, det blå her, der koger. Det vil sige, det er væske ved mætning. Det er mættet væske ved kogepunktet. Og på toppen af det, der er der så damp. Det vi kunne kalde mættet damp. Så det, der sker her, det er, at der er noget væske, der koger og bliver til damp. Og når det gør det, så optager det varme. Og det er den, jeg har vist her på figuren som Fi 0. Så det vi skal se på her, det er, hvordan foregår det her. Hvad er det for nogle ting, der er på spil? Vi måler trykket på beholderen, og vi måler temperaturen på beholderen. og hvis vi vil have temperaturen for eksempel til at være minus 10 grader, lad os sige det, så skal vi altså kort sagt have det her væske til at koge ved et tryk, der svarer til et kogepunkt på 10 grader. Det afhænger jo af kølemidlet, hvor meget det vil svare til. Vi kunne sige, ved det kølemiddel, vi har i beholderen her, der kunne vi sige, at der var 2 bar her. Vi kunne sige, at det her væske, det koger ved 2 bar, der koger det ved minus 10 grader. Det tilsvarende, hvis vi havde vand, der kogt ved atmosfæretryk, så ville der stå 100 grader her. Altså, tryk og temperatur hænger sammen. Det kalder man mætningstryk og mætningstemperatur. Så længe det her vand, det her væske, det koger, så vil der blive optaget varme. Eller omvendt, så længe vi tilfører varme her, så vil det her blive ved med at koge. Hvis vi vil være sikre på, at det bliver ved med at koge ved minus 10 grader, så skal vi altså kort sagt opretholde de 2 bar her. Så vil der strømme varme ind i beholderen hele tiden, og så har vi processen kørende. Så længe der er væske i beholderen her, så vil der blive ved med at være minus 10 og 2 bar. Så det vil svare til, hvis du koger vand på dit komfur simpelthen. Det der så er mekanismen i et køleanlæg, det er, at vi vil gerne have det her til at foregå ved minus 10 grader og 2 bar. Og det vil sige, at vi skal hele tiden sørge for at fjerne noget damp her, så der kan blive ved med at være 2 bar herinde. Så vi skal altså opretholde det samme tryk i fordamperen hele tiden, for at det foregår ved konstant temperatur. Og til det formål, der har vi så en kompressor, som jeg har vist på det næste figur. Vi tilfører systemet en kompressor. Det kunne være en stempelkompressor, som det symbol, der er her. En køleskabskompressor eller en kølekompressor, kunne vi også kalde den. Kølekompressor. Så kompressorens opgave, den primære opgave for kompressoren, det er simpelthen at holde konstant tryk i beholderen her. Det er kompressorens opgave, kort sagt. Den skal fjerne gas fra beholderen, for ellers vil trykket stige herinde i den beholder. Så vi kan jo se på, at hvis vi vil have de minus 10 herinde i det her beholder her, hvad skal den så have tryk her i det her beholder her, P. Det har jeg vist ved det diagram her, som er diagram for damptryk for forskellige stoffer. Den række stoffer, jeg har vist her, det er det, vi populært her kalder kølemidler. Det kan være forskellige kølemidler. De har koder, kan man sige, så det angiver forskellige typer kølemidler. R290 for eksempel propan, og R600 er isobutan, og
134A er det, de fleste af jer kommer til at køre med jeres cases, jeres prototyper osv. Så der er forskellige kølemidler, og de har forskellige kogepunkt. Hvis nu vi ønsker at have det minus 10 grader, så skal vi altså finde et kølemiddel, der koger ved minus 10 grader. Og så kan vi finde ud af, hvis nu vi vælger, lad os tage det 134A, så er det den kurve, vi har her. Og det vi har altså et skæringspunkt her, og vi kan så gå ud og aflæse herude på kurven, og se, at det cirka giver 2 bar her. Det vil være en måde at sådan ligesom få et overblik på. Hvis vi vil have noget til at koge ved et andet tryk, så kan vi vælge nogle andre kølemidler. Så det er det, vi kigger på, når vi vælger kølemidler. Hvis vi bruger is eller en tabel, så kan vi mere præcist finde ud af, at hvad minus 10 grader mætningstemperatur det svarer til. Og i is vil man finde ud af, at det er 2,007 bar, hvis man skal have det så nøjagtigt. Det vil man inde i isprogrammet kalde PSAT, altså saturated, P-saturated, altså mætningstryk. Så fidusen ved at køre en proces som den her, i stedet for at køle med bare med vand, det er, at man har et faseskift kørende i beholderen her. Det er det der foregår herinde. Det er faseskift fra væske til damp. Og så længe der er et faseskift, så er det altså et langt mere energioptag, end hvis det var almindelig væske, der skulle varmes op. Hvis vi kigger på energibalancen for systemet, vi altså tegner en kontrolflade rundt om fordamperen her, og så kigger på energibalancen, så vil vi sige, at der er phi 0, der strømmer til, plus en massestrøm af væske, gange en entalpi værdi ind. Vi skriver det her QM gange H ind. Det vil være de ting, der strømmer ind, og så er der udstrømning her, der vil være minus massestrøm gange H ud. Hvis der er stationære forhold, altså at temperatur og tryk er konstant her i beholderen, så vil vi have det lige ved 0 her. Det vil være vores energibalance. Og det, der er specielt ved fordampende væsker, det er, at HU, den differens, det svarer til fordampningsvarmen. Altså forudsat, at væsken koger, når den strømmer ind, og den er mættet, når den strømmer ud. Og fordampningsvarmen er et relativt stort varmebidrag, og derfor bliver massestrømmen lille. I forhold til, hvis der skulle varmes væske op, så ved I jo, at så skal man gange med temperaturdifferencen gange med varmekapacitet, og det bliver langt mindre energibidrag. Så vi får en meget mindre massestrøm i køleanlægget, og dermed mindre rør og mindre kompressorer og mindre komponenter i al almindelighed. Så det er lidt fidusen. Nu kan vi jo ikke have et køleanlæg, der ser ud som det her, fordi det varmgas, det gas, vi har fra tryksiden af kompressoren her, kan vi jo ikke bare lukke ud i omgivelserne. Det kan jo være både giftigt og dyrt stof, så det vil vi gerne genbruge. Så på næste tegning viser jeg, at vi faktisk jo gør det, vi ser, når vi har et køleanlæg. Vi lukker kredsen, og vi får altså, undskyld, jeg skal lige have et nøgent ark her. Vi lukker kredsen, som vi ser det på den her tegning, hvor vi altså har fordamperen, som vi lige har set, og vi har kompressoren, som vi lige har kigget på. Og nu bygger vi så på tryksiden af kompressoren en kondensator op her. Og hvad er målet med den? Ja, i kondensatoren vil vi gerne vende processen om i forhold til fordamperen. Vi kommer nu med noget varm gas, trykgas fra kompressoren, med en høj temperatur og et højt tryk. Og nu vil vi så gerne have den gas tilbage til væske igen. Og det vil sige, at vi afgiver varme fra kondensatoren her. Vi kalder den phi K. Og når vi afgiver varme her, så tager vi energi ud af dampen. Og hvis vi gør det ved det rigtige tryk og temperatur, vi kan sige, her har vi kondenseringstrykket, og vi måler så temperaturen inde i beholderen til kondenseringstrykket. Hvis vi kigger på et mætningstryk, der svarer til
til en kondenseringstemperatur, der skal stå i forhold til omgivelsernes temperatur. Det vil sige, at vi har en kondenseringstemperatur, der er større end 10 omgivelser. Så det vælger vi, det er kondenseringstemperatur, måske 10 grader større end omgivelserne, og så finder vi et mætningstryk, der svarer til den. Og det vil sige, at ved det tryk og den temperatur vil vi altså få processen til at forløbe. Det vil sige, at vi kan få det til at kondensere fuldstændig den modsatte proces, end vi havde i fordamperen. Så vi får mættet væske ud af bunden af kondensatoren ved et højt tryk, kondenseringstrykket, og vi sætter så en ventil i rørsystemet, som sænker trykket til fordampningstryk, vi kalder det P0. Og så er vi tilbage igen med noget væske ved et lavt tryk, som vi kan sende ind i fordamperen, og vi har processen lukket. Laver vi en linje, trækker vi en linje ned igennem systemet her, så vil vi se, at over på venstre side, der har vi lavtryk, og over på højre side har vi højtryk. Så har vi bygget et køleanlæg i princippet. I den næste video vil vi se på, hvordan man laver energibalance på de 4 komponenter, og hvordan man optegner processen i et fasediagram, som vi kalder et log-pH-diagram. Vi skal også huske at sige til det her anlæg, at når man snakker varmepumpeanlæg, så er det i princippet fuldstændig det samme opbygning. Der vil det bare være kondensatorvarmen, man udnytter til varme vand op, eller varme radiatorer op, eller hvad man har brug for. Så det er det samme med anlægsopbygningen, det er bare formålet, der er anderledes. Så det var sådan lidt om køleanlægets funktion. Tak for nu.